Og ja, så vil sige, det er meget rart, hvis der lige er sådan lidt forskelligt. Det kan godt være, at du skal stille måske et par spørgsmål, ja. Og så lige følge lidt op og lige spørge, hvornår var du sidst til bukserne? Og så måske lige få lidt detaljer, hvor var det? Ja. Hvad skete der? Hvad gjorde du bagefter? Ja. Hvad synes du om det? Altså, hvordan var du... Det kan være, at du er ligeglad. Det kan være, at du synes, det er helt sjovt. Ja. Hvad det nu kan være, ikke? Hvornår har du sidst til bukserne? Skide godt. Må jeg tage den her? Yes. Skal vi gå videre til næste? Næste udgave? Jeg har snakket om det før, men jeg har absolut været den her uge til ned forbi Jan Hestehale. Ja. Spørger, om han kunne være med på, at vi skrev en historie omkring, at han gav et kritik til forsøgeren. Det lyder godt. Alternativt så talte du sidste gang om, at det nye værtshus over på Ågade Sorte René, opkaldt efter en junkie, der hedder Sorte René, måske faktisk er for mondant til Sorte René. Og det, var ret, det kunne være ret sjov historie. Hvis, altså fordi de har sådan rent, de har alle mulige smarte øl og sådan noget, at vi fornemmer, at Sorte René er mere til en håndbar. Den der med Sorte René er stor, den vil jeg faktisk gerne tage ja. På mig. Ja, det kunne være vildt sjovt. Ja. Også fordi det er jo et segment, vi ikke ligefrem har væltet os i. Så det kunne være skide godt. Ja. Skal vi hæve mødet? Rabarberbladet er en ultralokalavis, som dækker Rantzausgade, Struensegade og de sidegader, der ligger derimellem. Vi fortæller primært nyhedshistorier om de ting, der foregår i kvarteret, men det er nyhedshistorier, som adskiller sig fra det, den type nyhed, andre medier fortæller, ved nemlig, at vi zoomer helt ind på enkeltpersoners bittesmå oplevelser, iagttagelser, hændelser i løbet af en dag. Altså, Rabarberbladet har mange forskellige aspekter, synes vi, og en af dem er klart en mediekritik af de etablerede medier. Der er sådan en vis selvhøjtidelighed i medierne, i deres udvælgelse af historier, hvilke historier er værdige til at komme i avisen. Vi siger, at der er ikke noget, der er for småt til, at det kan komme i avisen. Altså, alle mulige kan komme i Rabarberbladet. Altså, det vi synes er godt ved den her uges forsidehistorie om Sorte René, det er, at vi får sat navn og ansigt på en karakter, som folk måske har set i området. Altså han færdes her meget, han går rundt på sine krykker, fordi han har mistet en del af sit ben til koldbrand. Det viser sig så, at han har fået opkaldt et værtshus efter sig over på Åboulevard. Sorte René hedder han, og det hedder værtshuset også. Og det er et godt materiale. I dag er vi mig og Sorte René, som sidder der med den grå jakke. Og ved siden af ham sidder hans ven Bombe René. Og så skal vi egentlig bare drikke nogle øl og ryge nogle smøger og høre lidt, hvad de siger som stedet. Vi har lige vundet 300 nede på Ægias, faktisk. Ja, og Bombe René, som er Renés ven, fortalte også, at han første gang, han har været her før. Første gang, han var her, vandt han sådan... Fortalte han sådan 2800 på det der maskine. Nej, det er bare, at vi bruger future points. Giver avisen en øl mig, eller skal maskinen give en øl? Jamen, det kommer an på, om du vinder jo. Jamen, nu bliver han nervøs. Om jeg... Nu bliver han nervøs. Hør musikken. Hvad helvede, mand? Det er jo lige så godt, at du er en plastikstand, så vi kommer med den og sige, så skal vi have til. Vi ved ikke, hvad det skal blive til. Vi ved ikke, hvor den ender henne. Så det, der er ligesom forudsætning for, at det her kan blive til en historie, er, at Maja får stillet nogle gode spørgsmål. Sorte René skal have 50%. Vi skal dele den der jackpot. Hvad har du vundet? Omkring 11-1200. Skal vi på Christiania, René? Skal vi på Christiania og give den gas? Hvad tænkte du egentlig, da du fik at vide, at det her skulle hedde Sorte René? Men blev du glad, eller hvad? Ja, jeg var lidt smiger. Ja? Hvad må jeg spørge, hvad der skete med den gang? Jeg fik nogle blodpropper i fingerspidserne, så gik der koldbrand i, og så var jeg ikke sjovt sikker på hospitalet. Så af med dem. Men man kan ikke undvære en tomme ting, det kan man ikke. Man kan ikke skrive, jeg kan ikke sådan. Der er for spilmaskinen 600.
Nej, skal der have, min ven. 600. Ja. God dreng. God og så er der to, vi geninvesterer. Kan du ikke lige lære mig nogle tricks der? Du skal have magneter med. Jeg sætter dem på siden, ved du. Så har jeg lavet sådan en trykkerløg, man kan... Hvis du skal være en tyk mand til at sidde på barstolen, så kan man lave sådan en trykker, som kører ind og står. Nå, så I kan godt lide det. Ej, det passer ikke. Det er løg. Jeg vil lige gå ind og hente min bar. Ja, det er ordentligt, jeg vil lige gå ind og hente min bar. Altså, jeg synes, jeg får helt vildt mange ting at vide om René lige nu. Jeg kan godt mærke, at jeg leder stadig efter lige præcis det der sådan nyhedsstoffe. Altså man kan sige, at nogle historier på Rabarberbladet starter med, at nogen har en idé, siger, jeg har hørt, at en eller anden over den opgang har været ude for sådan og sådan, det går lige over at undersøge. Og andre historier starter med, at en skribent siger, jeg har lige 2 timer en eftermiddag, jeg går ud og ser, hvad der er. Jeg så bare en mand, der parkerede sin cykel op ad en container, hvor at, ofte bliver skraldet. Han står derovre, men det kan også være, man bare skal på arbejde eller et eller andet. Det er bare et lidt spøjt sted at stoppe op, tænker jeg. Så lige pludselig dykker ned i containeren, så kunne der være en historie i det. Det er i hvert fald et unormalt sted at stå, kan man sige. Ikke? Så det kunne tyde på, at han skal et eller andet, som der kunne være en historie i. Så en god historie, det indeholder jo både sådan der, at der er noget action på en eller anden måde, der sker en eller anden handling, vi alle sammen kan relatere til. Det handler virkelig om at have øjne og ører åbne, og så lige pludselig så sker der noget. Der var jeg kom gående med min kusine nede af Rensårsgade. Og så jeg en lidt ældre kvinde, der stod med sin søn. Men hun stod sådan over i en vandpyt, og du ved, sådan vandpyt her, stod og jokkede sådan her. Jeg tænkte, hun leder efter et eller andet. Så jeg gik hen og spurgte hende, om hun havde tabt noget, og om jeg skulle hjælpe med at finde det. Så sagde jeg, nej, jeg har bare jokket en hundelort. Og det blev man sådan lidt, altså, det var ikke, hvad man lige havde forventet. Så snakkede jeg lidt frem og tilbage med hende og kunne totalt genkende det der med, at hun står mellem to arrangementer og skal videre fra det ene til det andet, og så jogger hun ind i en hundelort, ikke? Og hvad fanden gør man så, ikke? Man skal ind et sted og til et stort selskab, bonet gulve, det var ikke rent rundt med lort under skoene. Den hedder Moderne Mormor finde sig i lort 2 steder, fordi hun pludselig havde det både på handsker og sko. Der begynder måske at ske lidt action dernede. Noget skolefri, men det er der også der. Vi skal måske ind af på Rensårsgade, hvor der sker lidt mere. Der bliver hurtigt sådan meget stille herude. Jeg kom en gang herovre på lige efter hjørnet. Det hedder Revolution. Så fik jeg slået min sind over. Det var det? Ja. Var du oppe i slås, eller hvad? Det var nemlig smidt, der knaldede over en og smidt over. Så er der da gang i dig. Hvad er det, du siger? Jeg ville da bare hjælpe min kammerat, hun tog fat i en. Det var min 18-års fødselsdag. Er det rigtigt? Ja, så skulle hun da ikke tage fat i min kammerat, som jeg var ude til mig. Så var også siger, hey, tag lige roligt og sætte den mand ned. Så snakkede han med den ene arm. Smask lige i sengen. Så røg jeg prøver noget. For fanden. Det var da godt, du stod op på din ven, så det var ikke tilfældigvis bombe. Nej, det var Johnny Skelmos. Okay. En barndomsven. Ser du stadig ham? Der er ikke så mange af de gamle tilbage. De er døde. Okay. De er sgu døde, altså. Det er derfor, jeg går ned på ægge. Det er min dagligstue. Ja. Og så er jeg gået ned, hvor jeg har ham. Jeg kan nå altså med en busser nu. Så ville det jo næsten være, så ville det jo være nemmere. End at tage 2 busser på at bunke ind. Hvor mange stjerner vil du give ud af 5? Nu kender jeg jo det jo ikke rigtigt. Jeg har kun været her på gangene. Men skulle man ikke give det 4 stjerner, Pumpe? 4 er okay. 4 stjerner ud af 5. Ja, så skal vi lige komme lidt mere hernede, så kan den få en forkyld. Der mangler jo en topløs servering. Okay. Det er bare René. Han er altså kus, forstår jeg mig. Det er han. Jeg var gæst før mange år siden. Kan du bare? Ej! Ja! Sikker!
Jamen, artiklen kommer til at lyde lidt altså, førhen har det været sådan, at hverken Bombe eller Sorte er kommet, fordi der har været lidt for langt herhen. Men så mens vi har været her, så har vi så også fundet ud af, at hvis René tager 66'eren direkte hjemmefra, så er det faktisk nemmere for ham at komme her, end der, hvor han plejer. Så jeg tror, lørdag eftermiddag kunne vi afgøre, at Sorte René får 5 stjerner for store lokaler, store vinduer, gode maskiner, der leverer penge, ikke også? Og for rigtig godt selskab. Jeg giver mig 3 stjerner for store bryster. Nej, 3 kun? Hvorfor fanden får jeg kun 3? Jeg vil da have 5. 4. Jeg ændrer det til 4 stjerner. Jeg vil have 5. Som langsomt synet hen. Du kom som regn fra oven. Nu tre. Er der ret stille på Renserskade nu? Er grænsen? Er det derude? Vil du ud og se grænsen? Derude der er forbudt område, eller hvad man siger. Vi dækker kun hertil. Arbejder du derinde? Ja, det gør. Jeg kender bare ikke butikken. Jeg er journalist, ikke? Skal vi det? Ja, selvfølgelig. Er det din butik? Ja, det er det. Så blev vi som de første i Danmark med Apple Watch. Så det vil sige, de første Apple Watches, der blev købt? Ja. Af danske forbrugere. Det var her. Ja, vi har jo en eftertragtet butik og nogle eftertragtede produkter. Det er Danmarks historie, du har været med til at skrive her i kvarteret. Jeg har været med til det. Læser du Rabarberbladet? Hvad? Læser du Rabarberbladet? Jeg har gjort det. Jeg har gjort det nogle gange. Mm. Eller også når vi får det. Får I det hernede i butikken? Vi får det per mail, får vi det tilsendt. Og så har vi fået tilsendt det via posten også. Det kommer en gang imellem. Jeg tror ikke, det minder et andet blad. Nej, det skulle gerne være. Vi sender ikke blad med posten i hvert fald. Jeg tror ikke, du tænker på Nørrebro og Nordvest lokalen. Det kan sgu da ikke. Og bare blad til sådan en lille 3-side. Det kan godt være. Kunne jeg få dit telefonnummer, så måske ringe til dig? Fordi jeg kunne godt forestille mig, at der kunne være en historie til Rabarberbladet her. Yes. Altså bare fordi han siger, at de var de første, der tog Apple Watches til Danmark, så er det ikke sikkert, at det er rigtigt. Men jeg kan godt lide det der med, at han har udlevet sin drengedrøm og har åbnet en butik. Jeg skal lige have en lidt skævere vinkel på. Jeg skal lige tænke, om det kan lade sig gøre. Jeg kunne også høre, at han havde anet ikke, hvad rabarberbladet var. Han havde fået en avis, og den forveksler han så lidt med rabarberbladet. Maja gjorde klar, så snart hun var færdig med interviewet, at det her det var en virkelig vigtig historie for hende. Altså, hun var blevet meget rørt af det her interview med Sorte René. Havde utrolig meget på hjerte, som hun gerne ville fortælle. Altså en ting om Sorte, om Bombe, om deres venskab. Hvad Sorte René synes om Sorte René. Der er noget med vinklingen. Vi er ikke helt det, hvor vi skal være i forhold til en nyhedsvinkling. Så jeg beder hende ligesom fortælle videre, hvad har du mere på bloggen? Hvad er der? Hvad har han sagt? Hvad er det, som vi kunne gribe fat i? Og så nævner hun det med bussen. De ligesom opdager, at der var noget med den her bus. Så går vi så ind og fortæller nyheden om, at han finder den her buslinje, som linje 66, som kan bringe ham fra hjemmet i Nordvest til direkte til værtshuset, uden at skulle skifte bus og uden at gå langt og sådan noget. Og derfra udfolder vi så den dybere historie om ham og hans hårde liv. Mand fra Nordvest finder direkte bus til værtshus på Å Boulevard. Den er blevet rigtig god. Jeg tror, han bliver glad for det. Det håber jeg i hvert fald. Den er også populær på Facebook. Jeg tror, det er det billede, vi har, der er det flest gange. Jeg synes, det endelige resultat af den her historie er blevet skide godt. Hey! Rabarberbladet! Kom så! Værsgo! Mange flere vil meget hellere læse sådan en historie her, som er skrevet med et glimt i øjet, en helt gængs nyhed.